En. Hej. Ja. Ja. Det her det er så Spawn, hvor de forskellige admins er. Ja. Ja. Kedelig job. Det er et plugin. Ja, hvor skal vi hen? Ja. Ja. Okay. Gå ind i rød. Jeg er inde i rød nu. Der er træer. Nej! Jeg kan ikke spare her. Ja. Nej, jeg faldt ned! Okay. Ja, lad os få nogle af de der sapling. Der er en sapling. Der er et stykke træ heroppe. Mit. Jeg er glad for, at det er sådan et stort træ lige nu. Fordi at der er mange folk, der ikke gider skal til at fælde de store træer helt. Ja. Jeg har fundet noget mere træ. Jeg har den. Der er sat med meget. Så er sådan noget mere træ. Jeg tror, at min pige er lang. Jeg har 3 stykker og 5 sapling. Jeg går i gang med. Ja, jeg tager noget jord, sådan at vi kan sådan. Okay. Det gør du. Så skal vi have noget knogle, så vi hurtigere kan vokse dem her. Der er et babytræ. Der er et sapling ting. Oh. Jeg har 9 sapling. Hop. Okay. Så kan jeg lave en pickaxe. Skal jeg lave en pickaxe? Ja, okay. Sæt crafting. Deroppe. Et skilt. Ja, jeg har nok træ til et skilt. Så laver jeg træ. Ja. Okay, så har jeg har en pind og en plank. Skiltet. En pickaxe. Værsgo. Jeg tager crafting med. Så går jeg over til træerne og ser om der er mere. Jeg går lige tilbage til træerne, okay? Jeg dør snart af sult. Jeg skal have nogle æbler. Der er et stykke træ herovre, ved jeg. Ja. Jeg har fundet et stykke. Ja, jeg har fundet et stykke træ mere.
Ja. Okay. Så vil jeg gerne finde nogle skeletter. Der er et stykke mere. 3. Okay, jeg har 9, der er til at plante. Der kommer nu. Vi skal også have et sværd, så folk de ikke bare kan komme og dræbe os. Vi skal også have noget mad til mig. Jeg har et halvt stykke. Jeg dør snart. Jeg har ikke noget kød. Se, jeg har ikke noget kød. Se. Jeg har ikke noget kød. Okay. Du slog mig. Du skadede et halvt liv med den pickaxe der. Ja. Sådan. Jeg mangler så meget mad. Jeg vil have noget at spise. Fakler. Har du nok sten til at lave en ovn? Okay, lav en ovn. Så kan jeg brænde et stykke træ. Lav en ovn og sæt den. Nej, ikke. Vi skal ikke lave falsk kul endnu. Vi skal først tage en rive, så vi kan få noget mad. Jeg går og smadrer det her høje græs herovre. Så vi kan få noget mad. Så kan jeg lave en farm. Hvad? Ja. Okay. Er der plads til os begge to nede i huset? Jeg har et frø. Hvad er det? Ja, jeg har fået et gris. Ja. Hvad? Den står et dumt sted. Jeg slår den ihjel. Bag. Ja, jeg fik et stykke bacon. Vi skal riste. Vi skal riste. Må jeg spise det? Jeg har ikke noget mad. Okay. Jeg får en gris mere. Ja. Okay. Jeg har fundet luftskibet. Jeg har fundet et får. Okay. Ja. Ja, jeg kommer. Hvad? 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 Ja, tag et våben. Eller 3, eller 4, eller 5. Du må tage til 5. Og pile det er også våben. Hvad? Lige 2 sekunder, Markus. Jeg kan ikke helt høre, hvad du siger, fordi min lillebror taler til mig.
Må jeg godt riste det her bacon, jeg har? 2 pinde. Nej. De kan ikke tige stille. Du vil låne ting. Fint, så luk døren og 100% stille. Dejligt. Så steger jeg lige noget kød. Jeg har 4 stykker, fordi jeg fandt 2 gris. Den ene gav 3, den anden gav 1. Må jeg også godt få noget sten? Haps. Ja. Jo. Farvel.